Connected. Channel switched. Goddag, Claus og Gert. Hej, Tim. Hej, Tim. Tim, I just looked today in my Twitch account and I changed nothing and saw that the last days the uploads are automatically. Oh, very good. Yeah, works all fine. So it works after all, yes. User joined your channel. God eftermiddag. God dag, Morten. Hej, hej. Hej, Morten. Hej, Claus. Hej, Gert. Hej, Tim. Nå, Tim, kom igennem den der 17.30 udgave i går, eller 17.30 opgave. Ja, det gik. Man, jeg var meget langsom. Okay, hvem vandt? Det gjorde, hvem fanden var det der lå for der? Var det DGT, eller også jeg har faktisk ikke lige husket, men det var i hvert fald overbevisende. Det var sådan noget med 30 km i timen hurtigere. Okay. Ja, på det tidspunkt, hvor du hoppede ud, der havde jeg allerede brugt for lang tid på at ligge og kravle op over den kant der. Ja, men den tog ret lang tid, og jeg kunne ikke, jeg skulle have med ude i flyvehuset. Ja. Altså, den var da flyvebar, men det var svært at flyve hurtigt. Ja. Det var svært at nå det på den time, det plejer at tage. Ja.
Jeg har lige omkring 4 her. Og det er godt. Morgen. Jeg har en 3'er her, tror jeg. Okay. En 3,2 her. Thank you.
joined your channel. Good day, good evening. Good evening. Good evening. Ja, hej Egon. Hej, hej. Thank you.
Ja, fun. Say again. Have fun, all. Yes, thank you. And you too. And yeah, you too. I see.
Very nice gear. Åh, oh, danke, ja. Ja, congrats, Gerd. Åh, oh, danke, Tim. Tillykke, Tim. Ja, tak. Tillykke. Ja, tillykke. Tillykke. Ja, tillykke. Tak, ja, tillykke. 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 Ja, nu må vi se, om det er en farbror vej, team. Ja, det er jo det. Thank you.
Tillykke, Egon. Tak, tak. Tillykke, Egon. Tak. It's a good cloud, Morten. Ja, hallo. Ja, okay, it was a question. Yes, it was a good cloud. Ah, okay. Den er god, herr Claus. Det lyder godt.
den er helt ny. Ja, jeg så den godt komme. Men det er jo svært at vide, om den er rigtig god, eller bare er der. Ja, 3.7 gear. Yeah, you are too wide, 7 kilometers. Yeah. I must straight behind Morten. Yes. I hope. You hope, yeah. Oh, thank you. Ah. Morten, de danske dysenjæger. Okay. It's a German boy, understand. Well, very nice saying that, Tim, but I think you will probably end in the... You will win in the end. Tim often wins. Yeah. No, today BKK he will win. Yeah. So Tim, you might be on final glide now. Yeah, almost. Okay. To go McReady 3, I need like 400 meters. Okay. To the next waypoint or to the finish? Or did you notice it? You know the last leg? Well, you can press page up and page down. On if you press the 3 button, you get the red marker. And then you press page up, you can see your distance to the next weight button again. And your height. Page up and page down lets you cycle through the turn points. Okay. I don't think I have it. I think I have it not on the joystick. On the button. So you have it on the keyboard? Oh, I deleted the keyboard. Okay, you just go to the settings and look for cycle through turn points or something like that. Yes, yes. Find the boxing point. Yeah.
Tak, tak. Tillykke. Tillykke, Morten. Og mere lykke. Tak, tak. Ja, tillykke, Madsen. Tillykke. Tillykke. Nå, du kan lige snede dig op. Henover. Ikke Morten. Tænker du på mig? Ja, men du er måske mere end... Bare lige over. Ja, jeg håber, at kommer over. Tillykke. Tillykke. Ja, tak, tak. Tillykke, Claus. I don't think so, that VKK winning today. Maybe, maybe not.
may not be that stupid what you're doing. Yeah. Jeg tror, du havde jo god slutning, Sim. Ja, det har jeg vel også. Var der noget saft i den der? Ja, lidt var der i sidste der. Ja, det har nok været bedre for mig at køre over op på kanten, og jeg havde en god højde til det. Thank you.
How many meters must I have DDH for MacReady 3.0? I think, well, I go with 100 meters. Okay. I hope that's enough. Yeah, what did you do? What do you mean? I thought you was following me. You are too high for me, and you go to the north side of the hill, and so I go south a long time. Okay. Ja, tillykke, Madsen. Jo, tak. Jeg er lidt tæt på. Ja, det gør jeg.
Du må være der nu, vel? Ja, mange lige en kilometer. Tillykke, Morten. Tillykke, Morten. Tak. Ja, tillykke. Godt fløjet af VKK, han må ellers lave det. Ja. Tillykke. Tak, tak. Tillykke. Tillykke. Thank you.
HK, han havde sgu også fart på. Ja, det havde han. Congrats, Gert. Åh, oh, danke schön. Ja, yeah, very nice. Danke. Tak. Ja, så lykke. Var shit. Ah, det var da en skam, ikke, om du var så tæt på. Jamen, jeg var kommet over, så vil ikke så sprang det. Jo. Ja, det var sgu da træls. Ja, det var ærgerligt. Ja, men det var ikke noget at gøre ved. Jeg lå ikke i spidsen, så det, jeg overlever den nok. Ja, ja. Ja, det var ikke den værste tave, så. Nej. Nej, det ville være ærgerligt at ligge i spidsen, og så lige at landskabet, det rejser sig. Ja, vi høres ved senere. Kan I have det godt? Ja, ja tak for lige måde. Hej. User disconnected from your channel. Men altså, lad os nu ikke gå op lidt kort, så stemt, som jeg gjorde her på vores flyveplads her i weekenden. Der var godt nok en, der lavede en hård landing med vores kontrakten. Nå, det var da ikke godt, Morten. Hvad skete der? Nå, han sideglede, og så fik han ikke rettet op i tide, så det gav et ordentligt bump. Er så den er ude af service, og de måtte en tur på hospitalet og skal gå med korset i et eller andet op til 3 måneder. Ej, hvor uheldigt. Det er sgu da ærgerligt her. Var det et BFT eller en elev? Ingen, det var begge to. Når det var BFT? Nej, undskyld, det var en elevflyvning, så det var både eleven og instruktøren. Ja, okay. Hvem var det, der fløj instruktør? Jeg ved ikke, om du kender ham. Han hedder Mikkel. Nej, jeg kender ham af navn i hvert fald. Ja, men det er sgu ærgerligt sådan lige først på sæsonen at komme i gang på den måde. Ja, det er rigtig ærgerligt. Har I en ekstra tosæde nu hos jer, Claus? Nej, desværre. Altså, vi har vores 21, og så har vi en duodiskus. Det er vel det. Ja, det har vi også. Jeg tror nok, i første omgang, så kører vi bare videre på duen, indtil vi finder et eller andet folk på solo på. Ja, det kan man gøre. Det har vi prøvet også jo, en periode. Ja, har I sendt folk solo på den der... Ej, det har vi ikke på duen. Nej, ikke solo. Nej, men bare skole på den. Har I nogen idé om, hvor lang tid det tager? Nej, den er først ved at blive kigget igennem endnu, før vi finder ud af det. Ja. Vi skal finde ud af, om det overhovedet er en. Altså, den har... Altså, den blev trykket godt i bunden. Men vi... Altså, det skulle kigges efter for at se, om stålrøret har taget nogen skade. Understellet har været helt i bunden, så det har i hvert fald taget højderårspinden, der går. Altså, ligesom K21, der er en endelig langrøget højderårspind. Åh, så er der sgu noget arbejde i. Ja, og så har den revnet ude ved kringmorerne. Ja, og det har da været en hård landing så. Og den er også stukket lidt i bagkanten. Ja, det kan da godt være, at I skal til at kigge jer efter noget indlån eller sådan noget. Ja, det skal vi. Så jeg er gået i gang, men der er sgu småt med det for tiden. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Hvem brokker har sådan et par stykker af sådan noget? Ja, men det ved jeg ikke, om de har de ene eller to tosæder nede på Lolland.
Ja, det er muligt, de har dernede. Altså, de har jo noget i hvert fald. Thank you. Og jeg er ikke rigtig ops på det. Eller opdateret hedder det vel. Nej. Muligvis har det også en i Tølløs. Men hvis jeg hører noget, så får du en melding. Super. Bye bye, Morten. Bye bye, Claus. Tim, thanks for talking and flying. Ciao. Ja, bye bye, Gert. Bye bye, Gert. Tschüss. Tschüss. User disconnected from your channel. Men jeg ved ikke, er det ikke også lidt tidligt på sæsonen at begynde at øve sådan noget sideglidning helt ned til udflandning? Nu skal jeg jo være politisk korrekt, men jo, det er kraftedeme åndssvagt. Ja, det tænker jeg lidt, altså. Ja, det kan vi jo hurtigt begynde. Tag det dog lige stille og roligt i starten og få lavet nogle fine landingsrunder, hvor man kan nøjes med at bruge luft frem for. Netop. Og lige få lidt flyvetræning. Det er trods alt næsten et halvt år, ikke også uden flyvning. Så der skal lige gøres noget her nemlig. Ja. Nå, jeg vil sige tak for nu. Det kan være, vi snakkes ved senere. Der er en konkurrence for 2015. Yes, det var hyggeligt som altid. Kan I have det? Det var det. I lige måde. Hej. Ja, lige måde. Hej. Disconnected.